så tager vi op. Så er der en dør herude, hvis man kan komme forbi. Som vi lige gør klar sammen, hvis der skulle ske en anden ting, fordi vi kan lige så godt være på den sikre side. Vi har jo set, hvad der er for nogle svæklinger, vi har med i dag. Hvem var det, ja? Vi zoomer lige ind. Nu har jeg en mærkeblad skole, så er det ikke alt det der 20-start der, det gider jeg ikke. Det gælder om at drikke den hurtigst muligt. Tænk på, at den er dejlig kold. Vi tæller ned på 3, og når jeg siger nu, så må jeg godt begynde. Så må jeg altså sætte kroner på dig. Er I klar? Er I klar? Alle sammen, er I klar? 3, 2, 1, nu! Bund eller bøsse! Så løber jeg, så løber jeg. Vi skåler med vore venner, dem som vi kender, dem som vi ikke kender, dem skåler vi med. Good! Good! Brazil, kom og skyld! Kom igen! Løkker! Stinky boy! Nu knækker jeg ikke på mig, vel? Sikkerhedsafstand. Første Simon. Rigtig meget bag. Skål. Ej, man må godt lave en lille odds. 100 kroner på Simon. Det går også godt derovre fra Jyngle, kan jeg se. Jeg er fuldt op til. Ja, der kommer der konkurrence over den anden på, kan jeg se. Simon, der er 2 spil. Ja, du er stærk. Sagtens! Det skal være på film. Hold lige jer for helvede, I svækbisser! Prøv at se, hvordan det er kundet. Der står ikke, vi går rundt og rækker, så er det. Hold det i dig! I andre, I bestemmer selv, om I bruger noget nu. Men vi ved jo, hvor svæklingerne er henne på. Mange tak. Ja, selv tak. Martin, jeg tror, vi skal have fundet en klud og spansk dreng.